Hej Christian, og velkommen til Hockeymagasinet. Jo, tak. Du valgte i år at skifte en svensk tilværelse ud med en dansk igen og tage så nyøske. Hvorfor? Nej, men jeg har hørt en masse gode ting, og så kom der et tilbud, jeg kunne sige nej til, og så var det ikke så svært at vælge, faktisk. Når man som ung spiller vælger at tage ud i din alder, hvilke forventninger har man så, inden man tager sted hjemmefra og skal væk hjem fra mor og far? Nej, men jeg flyttede jo til Sverige for 3 år siden, og jeg havde de forventninger, at jeg skulle op og spille noget juniorhockey, få lidt mere spilletid, og det er jo noget større i Sverige, så ja, det var nok derfor. Du har haft en fortid mod Odense, som vi spiller mod i dag, og har haft din barndomsskort over. Hvordan er det at møde Odense sådan som modstander nu? Jamen, det er jo anden gang, vi møder dem den her sæson, så det er selvfølgelig sjovt at spille mod dem, man kender, og der, hvor man kommer fra, så ja. Hvis vi sådan ser lidt på sæsonen i år, der har været sådan lidt op- og nedtur for Sønderjyske, det er jo ingen hemmelighed, og det kan også ses i tabellen. Hvad tror du, der er gået galt, og hvordan har du så set sæsonen indtil nu? Jamen, vi har jo selvfølgelig haft en masse skader, frem for alt på baksiden, og jeg ved ikke, der er blevet lavet en masse mål mod os. Det er vel det egentlig. Jeg synes, vi kommer tilbage nu her, når vi har fået nogle folk tilbage, og vi kan ligesom spille vores spil. Og ja. Ja, hvis man ser over de sidste 3 kampe, så har I jo fået point i hver kamp, og nu har I en tiltrængt pause. Efter landsholdspausen, hvordan forventer du så, at holdet kommer til at spille? Nej, jeg tror, det bliver godt. Vi har, som du siger, de sidste 3 kampe har vi spillet rigtig godt, og det er bare at bygge videre på det. Og så efter landsholdspausen regner det med, at vi holder tempoet og bliver ved med at spille godt. Hvis vi ser lidt på kampen nu i dag, må jeg jo sige, I vinder 4-3 efter forlænget spilletid. Hvordan ser du kampen derude? Nej, jeg synes, vi starter rigtig godt ud. Vi starter rigtig godt ud, og så får de så 2 mål her. Og efter det, der begynder vi at spille lidt dårligt, lave nogle fejl og sådan noget. Anden periode kom vi ud, og det er en meget lige periode, synes jeg. Og tredje periode, synes vi egentlig, at vi har taget på dem og får skabt en masse chancer. Ja. Så er det sidst, så skal vi lige have et par hurtige. Den bedste spiller, du har spillet mod i din karriere? Det må nok være Connor McDavid. Den største oplevelse, du har haft ishockey-mæssigt? U20-VM, både i Toronto og i Helsinki. Hvem er din store idol? Jeg kan godt lide Sharks, så det er en fra Sharks, så det vil jeg sige Joe Thornton. Hvor spiller du henne om 10 år? Hvor jeg spiller om 10 år? Ja. Sønderjysk. Vi siger tak. Tak. Selv tak.